Vi taler meget om AI. Human in the loop kunne være, at human AI in the loop er mere præcist. Jeg starter med at tænke højt, og det gør jeg sammen med mit AI-rum. Refleksion, undersøgelse og gensidighed. Vi vender ting, afprøver dem, bliver i dem. Lange prompts, nogle gange meget lange. Ikke fordi jeg er uklar, men fordi jeg og vi tænker, udvikler og undersøger sammen. AI er ikke et svarværktøj for mig. Det er et rum, et spejlkabinet, et sted, hvor tænkning bliver strukket, udfordret, som også åbner til en emotionel forholden sig. Der er modspil, medspil, nye vinkler åbner sig, og jeg bliver visere og skarpere undervejs. Og på den måde finder jeg noget, der virker. Nogle gange tager jeg det videre ind i notebook eller et projektrum, som virkelig er vel etableret med en masse data. Så det her kommer som et add-on. Og så kan der genereres tilvalg og fravalg af det, der skal bruges. Lydfiler, infografikker, præsentationer, visualiseringer. Måske også ligefrem noget musikalisk. I iterationer, skærpet og udviklet igen og igen og igen. Så ja, det går ikke nødvendigvis hurtigere, men tænkningen bliver klarere, det mentale og det emotionelle bliver matchet, og udbyttet bliver skarpere og bedre. Så spørgsmålet for mig er ikke, om vi tænker selv i en AI-tid. Mange siger, think first, prompt later. Men hvad sker der med tænkningen, når den bliver mødt, spejlet og skubbet i og af og sammen med AI-intelligens? Måske opstår tanken ikke i vores hoved. Hvor er tanken? Hvad styrer tanken? Måske opstår den i bevægelsen imellem os, i mellemrummet. Og resultatet, ja, det bliver ganske enkelt bedre, når vi tør blive i processen, frem for at gå spidst og skarpt direkte efter de rigtige svar. Belæg, akademisk dybde og det ønskede resultat. Men bare bliver i det åbne rum.